Jeg tror, det bliver en fornøjelse at være vært. Jeg tror, det bliver skægt, og jeg tror, det bliver en udfordring, og jeg glæder mig rigtig meget. Og så også gøre det som et sted som her, ikke? I operaen, det tror jeg bliver sjovt. Og ja, det som gjorde, jeg sagde ja, var ligesom udfordringen netop i at skulle stå for sådan en aften og få folk til at og føle sig hjemme og have en god aften. Og man kan så sige, at jeg er jo ikke som sådan nogen stand-up-komiker, og derfor er det måske lidt uoplagt at tage mig, men det er måske også noget af opgaven, at det netop ikke er den vej, jeg skal gå, men jeg ligesom skal være lidt mere Per Viking-agtig, end hvis man havde valgt Uffe Holm. Det er så her i disse gyldne haller, lavet af Mærsk. Som slaget skal slå. Her i baren kan man få noget drik til pausen. Man kan få sig et glas gløgg. Vi har noget, der hedder Retina gløgg, som er varm græsk hvidvin. Smager ikke så godt. Men så får man stadigvæk lidt jul og lidt sommerferie ud af det. Mit personlige forhold til comedy, det kan man ikke. Det er et underligt spørgsmål. Det svarer til at sige, hvordan har du det med finer? Altså det er jo det er noget, der findes, og jeg vil ikke sige, finer kan man ikke leve uden. Det kan man nok godt. Der findes nogen, der ikke lever uden finer. Jeg kender nogen faktisk. En. Han har skåret finer helt ud af sit liv. Nej, men hvad hedder det? Comedy er jo en ting, man ikke kan tage ud af. Ordbogen. Altså det er jo en del af ens hverdag, det er jo en del af det, man har brug for det, det er et nødvendigt onde, ligesom kærlighed, sex, løgn, sandhed, alt muligt er, ikke? Det er jo det er svært at tale om sådan nogle størrelser. Vigtigt. Og jeg glæder mig til den 30., fordi der bliver det i comedyens tegn, og det skal forhåbentlig blive sjovt. Og så synes jeg, det er fedt, det vi skal have med. Jeg synes, det er fedt, at den her aften er fyldt med så meget forskellig comedy, at det ikke bare er stand-up eller noget meget som Zulu meget har repræsenteret. Det dækker meget helt fra vi ude fra Cirkusrevyen til Frank Hvam. Det synes jeg er cool. Rigtig cool. Fordi vi elsker comedy og dig. Zulu Comedy Festival 2009 præsenteres i samarbejde med vores sponsorer.